Det er kraftedeme kun i motorcykelmiljøet, man får det her. Nu er jeg nede ved en kammerat for at prøve hans motorcykel. Det skal vi selvfølgelig afsløre lige om lidt, hvad det er for en. Så bliver inviteret indenfor, og så skal vi have noget at drikke og sådan lidt. Der er varme, og drengene får lige pølsefingrene varme og sådan noget. Hvad vil du bede om drikke? Det er dejligt. Hvad? Appelsinvand og... Der er appelsinvand, og der er kakao, og der er Jack Daniels, og der er det hele. Det bliver pissehyggeligt, det her. Det skal vi så først have efter køreturen. Ja, de skinner, og det er dejligt. Se lige et svin. Jeg kan godt lide det der udstødning, du har sat på. Det ser fandme fedt ud. Ja. Det kan også være det der, ikke? Altså fuld. Okay. Og så traction control, den er det andet, ikke? Og så slår du den helt fra. Leger du nogensinde med det til gadebrug? Nej, kører bare fuld. Full. Ja. Er der benzin på? Ja, det tror jeg nok. Ja, men ellers så lyser den der. Okay. Så starter vi sgu lige ud med den første first ride. Det er godt nok ikke lige courtesy af Kawasaki i Danmark, men det er så Tom Mikkelsen Danmark, som lige sponsorerer godt selskab og hygge og solskin et eller andet sted. Det skal nok blive godt. Og så har vi lige drengene med på siden til at dokumentere lyd og ballade. Det får man kun i motorcykelmiljøet, mine damer her. Hvad er det, du gør? Nå, yes. Jeg fjerner bagpå, og det er slut med det. Nå ja, det, selvfølgelig. Der står jo noget andet derinde, man kan køre på. Nå, men lad os se, hvad der sker. Så er det sat med nu. Og spejlene er nice. Du kan se meget af de spejle der. Ja, de er fede, de spejle. Jeg skulle lige lidt op på tanken. Det er så fedt, det der display. Og vi kører med traction control på 3, og det ændrer man herover. Og så er der selvfølgelig power modes, men fordi vi lige skal ud af noget landevej herude, hvor der er sådan lidt sten og sådan lidt lækkert, så skal vi lige have den i power mode, så jeg ikke fedter af, fordi Tom han siger, at der er noget asfalt ude på stien derude, som kommer op på hans forrør, og det larmer, og det ryger og alt muligt. Den føles meget stabil og sådan. Og det er altså i low power mode det her, der trækker den bare med det samme. Det er traction control, den kan jeg mærke, den hopper ind, det er derfor den hopper sådan. Nå, men hej drenge og piger, så er det mit første first ride. Jeg har Jakob og Brian med mig på vejen her. Den føles egentlig ikke meget bredere end den jeg selv har. Den er totalt plantet. Jeg kan godt mærke, at Toms suspension den er lidt hårdere sat op end min er. Den hopper lidt på fronten, synes jeg. Ej, fuck man, det er så fucking vane den at prøve andre folks motorcykler. Men det siger ikke så lidt, at hvis jeg vrider håndtaget hurtigt i power mode low ud af 3, at den så kan poppe forhjulet en lille smule. Jeg har bare så meget overskud i sådan en svin her. Og traction control 3, siger Tom, er egentlig mest egnet til meget aggressive køreforhold, i den forstand, at det er dårligt føre og egentlig regnvejr. Men nu er jeg jo ny, og det er måske også lidt sent at sige det nu, men det er min første 1000 kubik. Så det er jo super. Jeg kan ikke se, om man kan se det hele.
Hold nu kæft. Ja, jeg skal faktisk holde fast. Det var... Nu kiggede jeg ikke ned, men sidst, da jeg slap gassen og rejste mig op, der kiggede jeg ned. Ja, der er godt nok spark i. Og det er vel og mærket i mode lav. Jeg ved ikke, om jeg kan skifte det. Hvad var det, han sagde, jeg skulle køre? Under 60. Okay. Det kan jeg da ikke. Det kan godt være. Sådan der. Så er den i fuld. Nej, vi skal lige have den i medium først. Kan du ikke lige prøve at køre forbi mig? Så prøver jeg lige at køre forbi dig. Den er nem at køre. Den er også plantet af helvede til. Ja, jeg glemmer at sige noget konstruktivt. Det er simpelthen ked af, men det er fandme for sjovt det her, og jeg kører kun lige ud. Nu har jeg lige prøvet at fyre den af et par gange her. Man kommer forholdsvis hurtigt op i fart. Det ved jeg godt, den er bygget til, men nu gik vi fra lav til medium mode. Jeg har stadigvæk fuld traction control på, og man kan godt mærke, den sådan hopper. Jeg ved ikke rigtigt. Nu kan jeg lige prøve at gøre det her, så kan jeg lige se, om skal jeg prøve at holde mit hoved stift. Nej, der kommer man ikke sådan rigtigt, men man kan sådan mærke, at traction control lige trækker ind og lige begrænser dig. Nej, den får faktisk meget godt ved lige her. Prøver vi lige igen at bryde lidt kraftigere. Der slap forhjulet. Fuck, man. Der er bare så meget overskud. Det er helt vanvittigt. Det er bare vildt, når man kommer op i fart, så kan man sådan mærke, selvom du kommer længere og længere op i omdrejninger. Den bliver ved med at tage fat, den bliver ved med at få mere power. Og så til sidst, så kan man mærke, at forhjulet det begynder faktisk at slippe hjulen. Så er det på tide at skifte gear. Men i forhold til min egen, så er den stadigvæk meget plantet. Altså når jeg kører 80-90 km/t på min, så kan jeg så godt stadigvæk gøre det her. Jeg kan bare mærke, at den er dejligt afdæmpet, den her. Jeg ved ikke, om det er fordi, den er sat til en tungere vægt end mig. Men den er i hvert fald skåret i asfalt. Vi skal også lige op og have tanket en af mine 2 kameramænd her. Og så laver vi lige noget drive-by, lige så meget fordi ejeren af motorcyklen gerne selv vil høre, hvordan og hvorledes. At den lyder, for det er altid det, der er fedt, når man kommer af sin egen. Det er ikke så tit, man låner den ud. Så vi skal selvfølgelig også lige have noget drive-by forsvarligt et sted. Så vi skal lige se, om vi kan finde et sted at tanke. Nå, nu skal vi se, om vi kan komme over og få taget nogle billeder her. Jakob, han skulle lige... jeg ved ikke rigtig, hvad han tror, han skulle. Men så skal vi lige... Så fandt vi lige det her Korsør Havn, eller fandt det er vi i. Kan vi lige få taget nogle lækre billeder derovre eller et eller andet. Det skal nok lige finde ud af. Bare man kan komme derover og holde ned til vandet. Hvad? Nej, efter broen. Den er nemt kørt. Man føler sig ikke så skræmt, synes jeg. Der er altså meget power bag i forhold til min 600 kubik. Så hvis man fyrer den af, nu har jeg ikke været i det fuldeste mode endnu. Men der kunne jeg forestille mig, at den med en anden traction control setting blæser mig rimelig godt tilbage i sædet. Det ved jeg jo, at det gør. Kan du være? Nå, skal vi lige se, hvor fanden vi kan komme ned hen. Det kan da være lækkert lige at komme så ned og få sådan et billede der, hvor vi er fra havnen. Det passer ikke, vi var dernede og kører, det fedt. Fødevarestyrelsen. Grineren. Ja, men sådan en krigsskib der i baggrunden, det bliver fucking epic.
Ligesom vi kan finde neutral her. Sådan der. Det kan jeg varmt anbefale. Hvis I lige kan anskaffe jer en ZX-10, det er absolut bemærkelsesværdigt lækkert. Og vi skal selvfølgelig have den obligatoriske standby, han har sagt. Blinker ambulancen. Ja, jeg har lige trækket i nogle tråde, så jeg bestilte en flåde. Jeg er glad. Jeg er rigtig glad. Det er svært. Jeg har også kørt på MT-07, og det var altså også meget lækkert. Den kører sådan her. Lidt ligesom speederpedalen. Nå. Jeg tror, vi har fået taget nogle gode billeder og fået lidt lyd og sådan noget. Vi kan godt lige lave en walk-around, som jeg kan lave det nu. Vi kan også lige lave sådan lidt interaktion. Nogen, der kan gætte en årgang. Så giver jeg en sodavand på Roskilde Havn den 1. marts. Så løber lige nummerpladen der tom, det er ked af. Og så er der noget hot politik sauce på her. Det kan man så rigtig godt lide. Det er lidt ligesom Lone nede på Istegade, når du er travlt. Den skriger, når den får noget at leve af. Kører og giver gas, og kører og giver gas, og kører, og det er så lige. Laver lige sådan en GoPro walk-around. Jeg håber lidt lyden på mikrofonen på telefonen fangede det nogenlunde. Vi har lige afspillet den for at høre, om det var godt eller skidt. Det kan man ikke høre. Der fanger bare noget vind. Men nu skal vi også lige tilbage til Tom. Og så på vejen tilbage, så laver vi lige noget, hvor jeg giver min telefon til en af drengene, så vi kan prøve at lave lidt optagelse og noget flyby. Og så tror jeg sådan, at vi skal hjem og aflevere den, og så må vi se, hvad der sker. Kom så, Jakob. Jacob the Dane, what the fuck are you? Hørte du det? Hørte du det der knald der? Den sked, bang! Men ja, drive-by, så lidt noise test og sådan lidt. Så tror jeg, skulle vi ved være der, du. Se her. Noget temperatur gætter jeg på. Varme på motoren. Klokken. Traction control på 3. Det er den laveste, eller den aggressivste. Og så poweren, den er på L, står for low. Hvis man så holder den her knap herovre inde for power, så skifter vi til full, medium og low. Og nu har jeg været på begge 2 af de første, så nu skal vi prøve den der med lidt mere power i. Med full power! Som Jeremy Clarkson ville have sagt. More power! Jeg vil egentlig bare lige prøve at se, om ikke jeg kunne fange noget lyd med GoPro'en på. Den siger ikke meget, når den står der, men det er jo sådan en potte, der bare skriger ud, når den får noget gas. Kan du høre mig? Ved du, hvad regnbuer det betyder? Det betyder regn. Nå, så er vi på vej retur. Vi er stadigvæk på vej ud efter at lave de her drive-bys og sådan lidt lækkert, for at vi kan få lidt lyd på. Tom kunne godt tænke sig at høre hans motorcykel forsvinde i horisonten. Ikke ud i havnen, men bare i horisonten. Prøv så at se derover. Så er skyerne ved at være væk. Og så kigger vi frem og lidt til venstre. Ved man kan se det på GoPro. Så er der en fucking regnbue. Og så spørger jeg Jakob, hvad er der for en regnbue? Så siger han guld. Så sagde jeg, den lidt mindre romantiske udgave, så er der regn. Så det håber vi lige, at der ikke er. Skal vi lige have fundet de der steder der, hvor jeg lige kan lave lidt drive-by action, video footage, awesome sound level, volume quality. Det skal vi nok blive glade for. Jeg kan se begge ender af regnbuen nu. Den starter der, og så går den op, og så kommer den ned derovre. Wow.
til mit bagdæk, det skred ud. Da jeg rettede den op, der skred bagdækket. Vi synes, vi har fundet de perfekte forhold for noget drive-by. Starter vi lige med noget acceleration, hvor jeg kan væk. Og så fyrer vi den af tilbage. Og der er masser af bremseplads den vej, så hvis jeg kommer forbi her med fart, så gør det ikke noget. Jeg filmer stadig, ja. Jeg kommer tilbage og laver en ny drive-by. Jakob! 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 Hallo! Jakob! Jakob! A few moments later. Jakob! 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 Hallo! Jakob! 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 Nå, det var lang tid, det tog noget. Jeg venter lige tanken forbi. Er I klar? Det vildeste jeg prøvede, det var sidste gang jeg kørte herned med fuld skrald. Da jeg slap koblingen fra 3. til 4. Der slap forhjulet. Fra 3. til 4. gear. Der kørte jeg km i timen. Fuck, hvor er det sindssygt. Sådan der. Så når vi lige er kommet tilbage med den her lækre maskine. Jeg skylder dig et eller andet, Tom. Bare lad være med at sige penge. For at love mig den her, det er fandme lækkert. Du må hellere lige sige dig det op i ansigtet. Sig det til dig i dit ansigt. Sig det til dit ansigt. Sig det til dig foran dit ansigt. Sig det ansigt til ansigt. Til dit ansigt, foran dit ansigt. Med mit ansigt ud af min mund. Tak. Og så må vi lige nødt til at lave en shoutout. Jeg smed lige et link nede i min description hernede. Så må jeg lige nødt til at gå over og kigge på Mr. Formula 1. Han hedder Jacob the Dane. Det er ham, vi ser der, ja. Han er rigtig dygtig. Han har en fantastisk engelsk accent, og han er bare dygtig til at lave video. I hans seneste video, der ser man eksempelvis, hvordan han forsøger at lave en flydende motorcykel ved at montere dæk bagpå. Tak for hjælpen, drenge. Nu håber I har fået noget ud af det, og hvis ikke I har, så må I bare komme igen. Hej hej. Hold kæft, mand. Ej, det var en fed oplevelse. Det var godt. Ej. Jeg har ikke lige ambulance, siger Nej. Er det ikke typisk? Og så lidt regn, og... Vi hørte den aldrig herude, Og så blev du lige bekymret. Du så godt, at jeg sendte en sms, ikke også? For satan, mand. Ja, du. Nej, hvor har jeg filmet mig. Du må have kørt og ventet på de andre. Det kommer man til. Nej. Hold nu kæft. Jeg ved godt, at der ikke er nogen, der siger noget, men jeg siger det alligevel. Hold nu kæft. Fy for satan, den har meget overskud. Hej, farvel. Nå.
Det blev til pølser og hygge og alt muligt andet end bare en prøvetur. Det har fandme været fedt. Så tak for hospitalityen, Tom. Det var nice. Nu skal vi kraftedeme hjem, mand. Klokken den er mange. Prøv lige igen, der kom flammen ud. Jeg tror, den er varm nu.